Hej, mit navn er Marianne Høglund. Jeg er opstillet som byrådskandidat for Konservative i Solrød. Jeg går til valg i Solrød Kommune med borgerne i centrum. Vores børneinstitutioner skal være i topklasse. Børnenes udvikling og intellekt stiger i takt med en velstimuleret barndom. Vores skoler skal stadig udvikles, så vores børn får den bedst tænkelige undervisning ved brug af alle kompetencer. Vi skal have bedre fritidstilbud til kommunens borgere, hvad enten interessen er sport, faglige kompetencer eller sociale fællesskaber. Erhvervsvirksomheder i kommunen skal have bedre betingelser. Det sikrer lokale arbejdspladser. Ældre skal have hjemmehjælp, således at de kan blive længst muligt i eget hjem. Dem, som alligevel kommer på plejehjem, skal drage fordel af konkurrencen mellem privat og kommunalt drevet pleje. De boligsøgende skal finde Solrød Kommune økonomisk attraktiv at bo i. Vi skal have grundskyldspromillen spolet tilbage til 2010-niveauet. Vandet såvel ved stranden som i Karlstrup Kalkgrav er kommunens primære naturressourcer. Disse rekreative områder skal optimeres. Økonomisk ansvarlighed kan med fordel indbefatte brugerbetaling og sponsorstøtte. Husk den 19. november at sætte kryds ved Marianne Høglund nummer 2 på liste C, Det Konservative Folkeparti.